På 5 minutter på det. Jeg hedder Elisabeth og kommer som sagt fra Odense, og jeg er en af cykelpigerne. Forstået på den måde, at jeg arbejder med kampagner, jeg arbejder med at få folk til at cykle. Men det der med at lave cykelstier og cykelbroer og sådan noget, det har jeg folk til. Nej, undskyld. Jeg vil fortælle lidt om baggrunden for, hvorfor at vi har arbejdet med bycykler og pendlercykler i Odense. Så vil jeg fortælle lidt om systemet, og så vil jeg fortælle lidt om erfaringerne, og så vil jeg fortælle lidt om fremtiden. I Odense, der har vi arbejdet hurtigt for en gang. Vi vidste godt, at vores reklamefinansierede byudstyr, det løb til 2010. Og i maj måned kom vores chefer og sagde, at nu ville de gerne have, hvad vi havde af krav til et nyt bicykelsystem. Og det skulle vi først have klar til juni. Vi arbejdede hurtigt, og det gjorde, at vi i efteråret havde et udbud. I den her op til det her udbud, havde vi en løbende dialog med både Clear Channel og FDK. Og det gjorde, at vi så lavede en aftale med FDK, så de kunne gå i gang 2010. Det var dem, der havde vores byudstyr i forvejen, hvilket jo gjorde det lidt nemmere. Det skal så siges, at i det her udbud, der skulle de to leverandører, eller potentielle leverandører, skulle sige, hvad er vores reklame værd i byen. Og hvad koster bicykler, hvad koster toiletter, hvad koster buslægskærme. Og så kunne vi købe for det og bytte købmand. Men vi kendte, et eller andet sted, så kendte vi priserne på de forskellige ting. Det der er som for os, var, at vi var jo i intern konkurrence i forhold til vores driftafdeling med, hvad skal vi have mest af? Skal vi have flere buslægeskærme, eller skal vi have flere bicykler? Men den lå uden for mit kompetenceområde. Vi fik bycyklerne i oktober, og vi fik vores pendlercykler i marts. Der var vores opgave i den hele måned, vi havde, det var selvfølgelig at sige, hvad er det for nogle krav, vi har til cyklerne. Og det var, det skal siges, at Odense er jo en cykelby. Og vi siger, at vi har 187.000 indbyggere, og vi har 187.000 cykler. Så hvis man skal have folk til at cykle på en bycykel eller en pendlercykel, så skal det være en god cykel. Så vi gik meget op i at sige, at det skal være en god cykel, og derfor har vi også fået aluminiumcykler. Det skal være lette cykler. Man skal klart kunne have sine ting med sig. Og det skal være brugervenligt. Vores baggrund for at gå i gang med at sige, at vi ville have by- og pendlercykler, var, at vi i 2009 havde et enigt byråd vedtaget en trafik- og mobilitetsplan. Og baggrunden for den var, at man ønskede at lukke en gade med 35.000 biler i årsdøgnstrafik, som går ind midt igennem Odense. Man ville fjerne den gennemkørende trafik. Det er stadigvæk, man er meget velkommen til at komme med bil ind til centrum. Man skal bare parkere den i en af de parkeringskældre, vi laver, og så skal man gå op, og så skal man nyde byen. Enten med kollektiv trafik, til fods eller på cykel. Og det gør, at vi får en sammenhængende bymidte. Men i denne her plan havde man så også sagt, at for at det her kan lade sig gøre, så skal vi gøre noget i forhold til kollektiv trafik, og vi skal gøre noget i forhold til cykel og gående. Og det gør, at vi arbejder med knudepunkter, og vi arbejder med sammenspillet med kollektiv trafik. Og i denne her plan er der også præsenteret, at vi skal have bycykler. I forbindelse med den her lukning, der siger vi, at vi skal have 35% flere cykelture i 2020, end vi havde i 2007. Vi skal have 33% flere, der bruger kollektiv trafik, og vi skal have 16% færre, der bruger bil.
tror, det er første gang i Danmark, at der er nogle politikere, der har sagt, at vi vil sænke biltrafikken. Men sammenspillet, som vi lige hørte, imellem den kollektive trafik og sådan set også privatbilismen, det er hele grundtanken bag den her plan. Odense er så heldig, at vi har planlagt for cyklister i 35 år eller mere, hvilket gør, at vi har 540 km cykelsti, og vi har ca. 1000 km vej. Så vores infrastruktur er rigtig god. Men det ændrer ikke, at vi selvfølgelig stadigvæk bygger lidt nye cykelstier hvert år. Vi laver mere cykelparkering, vi arbejder med sikre skoleveje, og vi arbejder med kombinationsrejser og branding. Og hele det at brande, det at cykle, gør vi rigtig meget ud af, og vi gør rigtig meget ud af at prøve at få nye målgrupper, eller prøve at gå ind og arbejde specifikt med forskellige grupper i forhold til at få dem til at cykle. Det er det, jeg vil fortælle om det. På busområdet, der er vi meget opmærksomme på, at hvis bussen skal være konkurrencedygtig i forhold til biltrafikken, så hørte vi, at det bliver den aldrig, men en af måderne at gøre det på, er jo ved at sige, at man har busprioritering, man har hurtigruter, sådan så at hvis man kommer ud fra oplandsbyerne, så kan man komme hurtigt ind til byen. Og så er der de andre. Vi har strækninger, hvor vi siger, at dem, der skal langt og vil hurtigt frem, der skal vi have hurtigbusserne, og de andre, de har flere stop, og så er det den nære rejse, man koncentrerer sig om. Men det ændrer ikke, at vi har radiater, hvor busserne kører ind til centrum, men hvis man skal på tværs, så er det bliver rigtig bøvlet. Og derfor så er det også, at det er interessant med by- og pendlercykler. Så har vi arbejdet med billigere buspriser, og så har vi i øvrigt opfundet SMS-billetten til busser. Det vi så har fået, det er, at vi har fået 90 pendlercykler fordelt på 4 lokationer, og vi har fået 120 bycykler på 9. Og det helt unikke, det er, at i stedet for at diskutere, hvilke kort man skal bruge, så bruger vi alle sammen mobilen, fordi den har vi alligevel med os. Så vi sender en sms, og så betaler vi på den måde. Cyklerne er med moduler af 5 stativer, og det gør, at vi kan flytte rundt på dem i forhold til at sige, jamen, vi tror, at det er her, de vil blive brugt, men er det ikke det, jamen, så kan vi flytte dem et andet sted hen. Selvfølgelig er der lige noget arbejde med det, men det er dog muligt. Og aftalen er, at der er service på de cykler, der er i stativ 3-4 gange om ugen. Det skal også siges, at pendlercyklerne kører i et system for sig, og bycyklerne kører i et system for sig. Men hvis vi finder ud af, at vi vil egentlig hellere have flere pendlercykler, end vi vil have bycykler, så er det et spørgsmål om at sige det til AFK, og så kan de flytte dem, fordi cyklerne er ens. Da de kørte prolog på cyklerne, der kørte de 24 km i timen, så det er altså en cykel, som er en god cykel, og som man kan køre, som man sagtens kan køre langt på. Og vi får god tilbagemelding på, at cyklerne er okay. Vi har placeret cyklerne sådan, at pendlercyklerne er de røde, og der har vi 40 ved vores banegård, og så har vi har en Svendborgbane, som kommer fra Svendborg og går igennem byen, og der går den, så vi har 40 her, og så har vi 10 ved vores universitetshospital, og så har vi 20 ved 2 lokale stationer, Hjalse og Fruens Bøge. Kan I høre? Nej.
låter ikke. Vet du hur det fungerer här? Kan I høre mig, hvis jeg bare snakker sådan her? Godt. Vores politikere, de troede, at de skulle have et bycykelsystem. Det gør de. De troede, at de skulle have et bycykelsystem. Vi sagde, at de skulle have et pendlersystem. Og så lavede vi et kompromis. Jeg tror, at evalueringen vil vise, som vi laver nu her i november, at vi havde ret. Vores pendlercykler, de er som sagt placeret ved vores infrastruktur, i første omgang ved tog. Vores bycykler er placeret ved kulturinstitutioner inde i midtbyen, og så ved vores zoologiske have og ved vores fynske landsby, som er sådan en. By- og pendlercyklerne, de låses som sagt op med en sms. Man kan se, det var ikke så tydeligt. Her på det her billede, der står der 5202. Så man sender en sms til 1944 og skriver 5202, og så låser cyklen op, og i løbet af 3 sekunder, så har du din cykel. Så bliver du trukket over din mobiltelefonregning, og når du har frikøbt, om man så må sige, cyklen, så får du en sms, hvor i der står, at nu har du den her cykel til rådighed. Den koster 20 kroner per påbegyndt time, og du får koden til den lås, som sidder, sådan en vejerlås, som sidder på cyklen. Så det vil sige, at du kan tage cyklen med dig, og så kan du gå ind til bageren og købe morgenbrød og gøre kollegaerne glade, når du er på vej på arbejde. Uden at den er væk, når du kommer ud igen. Pendlercyklerne. Der har man en hjemmeside, hvor man går ind og booker den her cykel. Og det kan man gøre for en uge, en måned eller 3 måneder. En god fidus ved pendlercyklerne, det er, at de har deres eget stativ, og du har din egen cykel. Det vil sige, at du en gang for alle, så indstiller du sadelhøjden, så den passer, og du ved, hvor at den står. Og det kan godt være en udfordring i Odense, fordi vi har mange cykler, og det gør også, at omkring specielt vores banegård har vi store udfordringer med at have plads til cykler. Så ved at få en pendlercykel, så er du faktisk en af de få, som har VIP-parkering til din cykel. Turisterne, dem, der var en, der sagde tidligere noget, man ikke havde tænkt over, og der må vi sige, at fik vi en overraskelse, for man må ikke købe på sin mobiltelefon i andre lande. Det er der en EU-lovgivning, der siger, så vi kan ikke bare vride armen op på nogle politikere. Og vi arbejder på nogle løsninger. PT kan man gå op på vores turistinformation og låne en mobiltelefon, som man så kan frikøbe dem med. Eller man kan sende en sms til et specielt turistnummer. Eller men jeg har lige snakket med Anders, og der er løsninger på vej, fordi bycyklerne er jo tænkt til turister. De er ikke tænkt til, at herre og fru Jensen skal tage dem, fordi de har deres egen cykel. Bycyklerne koster som sagt 20 kroner per påbegyndt time, og pendlercyklerne koster 50 kroner om ugen, 100 kroner om måneden og 250 kroner for 3 måneder. Og vores erfaringer er, at man starter med at leje dem en måned, og så næste gang så tager man dem for 2,5. Og jeg tænker faktisk, at der er en indsats for os nu, fordi der er rent faktisk nogen, som pendler langt på cykel om sommeren. Og dem skal vi have overbevist om, at de egentlig bare skal cykle til deres nærmeste togstation, og så skal de lade cyklen stå der, og så skal de tage en bycykel, når de kommer til Odense. Fordi når jeg tager toget ind, jeg tager toget ind om morgenen, så slås vi nærmest om pladsen i toget.
Og der er jo ikke nogen grund til, at folk tager de her cykler med ind. Så der har vi en reklameudfordring. Men som sagt, man går på nettet, og der kan man så se, at her er der de røde af bycyklerne, og de blå af pendlercyklerne. Og at, da jeg lavede den her præsentation, så af de 40, der var på banegården, var der 2 ledige. Lige om lidt er vi blevet lovet at få en applikation til smartphones, hvor man løbende kan se, hvor mange cykler, der er ledige hvor, så man ikke går forgæves. Hvis det er, at hvis der sker noget med cyklen undervejs, så er de udstyret med et telefonnummer, hvor man ringer og siger, at nu holder jeg her, og så vil rygtet vide, at så kommer der nogen og hjælper en. Og hvis på der, hvor man har pendlercyklerne holdende, så er der altid en ekstra cykel ledig, sådan så at hvis man skulle komme, og at ens egen cykel var piftet, jamen så kan man ringe op til det nummer, man har fået oplyst, og så kan man få frigivet den der ekstra cykel. Så, fordi det, der jo er vigtigt, det er, at hvis jeg har en plan om, at jeg tager toget, og så kommer jeg og henter min cykel, så skal den absolut med virke, og den skal også virke hver gang. Og det er den der usikkerhed, som man ikke kan leve med. Så de foreløbige erfaringer er, at det virker. Det unikke er så også, at de cykler, der står i stativ, de bliver efterset 3-4 gange om ugen. Men de cykler, som folk kører rundt på, hvis man har en pendlercykel, så er der faktisk ikke noget krav om, at man skal sætte den i stativet overhovedet. Men hvis nu man synes, at ens cykel trænger til service, så ringer man til servicenummeret, og så kommer de faktisk ud og laver service på cyklen, der hvor den nu står. Og det må man sige, at det er en service, som folk har taget godt imod. Vi har selvfølgelig også den der med, at hvis man trækker en bycykel og afleverer den igen inden for få sekunder, så bliver man for det første ikke bange for den, men for den andet, så sender den også et signal om, at man skal komme ud og eller deres servicefolk skal komme ud og få den tjekket. Da vi havde lavet den her aftale, så gik vi i gang med at snakke om, hvad det her system skulle kunne, og vi blev enige om, at vi både skulle have en bycykeldel, og vi skulle have en pendlerdel. Og det får mig til at sige, at når man laver sit udbud, så skal man være meget klar i spillet. Fordi vi var kommet til at sige, at vi skal have en bycykel rettet mod pendlere. Og det gjorde, at der i starten var stor forvirring om, hvad var det egentlig, vi gerne ville have. Så der var en afklaringsperiode i forhold til at finde ud af, at vi skulle have 2 systemer, og hvordan det skulle fungere. Men da vi nåede til efterårsferien 2010, der var der et massivt krav fra vores politikere, som jo havde set ud i verden, at det var bycykler, man skulle have, og nu skulle de op. Så vi satte bycyklerne op med en rullende implementering op til efterårsferien, og det er en dårlig idé. Det er en dårlig idé at sætte det op rullende, og det er en dårlig idé at gøre det op til vinter. Pendlercyklerne satte vi op i marts måned, så de var klar til foråret, og de blev sat op og lanceret samtidig, og det fungerede meget bedre. Vi havde så været så heldige, at i forbindelse med, at vi udrullede bycyklerne, så havde vi lavet noget pressearbejde. Og der var Ritzau blevet opmærksom på, at vi kom med pendlercykler til foråret.
Og den nyhed bragte de i januar, og det gjorde, at da vi lancerede vores pendlercykler, så var der rigtig stor opmærksomhed omkring det. Hvilket jo altid er rart, når man har nogle politikere, der kan få en god historie. Det skal også siges, at i forbindelse med vores pendlercykler, der gjorde vi det, at den første måned var gratis, og de første 30, der meldte sig, fik en gratis cykelhjelm. Og man åbnede for indtegning til de her pendlercykler en uge før, at man kunne bruge dem. Og det gjorde faktisk, at de meget hurtigt blev eftertragtet. Så vores pendlercykler har faktisk været en succes fra dag 1. Som sagt, så er de mest eftertragtede steder for pendlercyklerne, det er ved vores banegård og ved vores universitetshospital. Og det kan ikke rigtig undre. Rigtig mange af de cykler, som er pendlercykler, de kommer aldrig i stativ. Og det er fordi, enten så er det folk, som har sagt 250 kroner for 3 måneder, det er egentlig en billig måde at holde cykel på, så skal jeg hverken tænke på, at de punkterer eller noget andet. Der er også en del studerende, udenlandske studerende, som kommer og siger, vi skal være her i en måned, jeg har brug for en cykel, glimrende, jeg snupper en pendlercykel. Det er sådan de erfaringer, vi foreløbig har med pendlercyklen. For turistmålene, eller for bycyklerne, der er det lidt overraskende, at der er ikke så mange ture på dem, tror jeg endnu, men de er egentlig af en længere tid, end man havde regnet med. Og det, som de foreløbige undersøgelser viser, det er egentlig, at bycyklerne, det er et alternativ til en taxa. Og at man så kan tage den her cykel og cykle derhen, hvor man skal til møde, og så cykler man tilbage igen. Og så i stedet for at betale 200 kroner i taxaregning, så er det ikke noget problem, at man har betalt 40 kroner for at låne cykel. Men det er klart, at i og med, at de ikke er let tilgængelige for turister, så mangler vi nogle erfaringer i forhold til om et års tid. Det vi også kan se, det er, at de bliver brugt om eftermiddagen og om aftenen og i weekenderne. Og det skal siges, at i Odense, der er de til rådighed døgnet rundt og året rundt. Det vi gør nu, det er, at vi selvfølgelig evaluerer på placeringer og på prisen. Er det den rigtige, og er placeringer den rigtige? Og jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at vi skal flytte rundt på nogle af pendlercyklerne, og med prisen, der lader vi det være op til vores udbyder. Det vi rigtig godt kunne tænke os, det var at prøve det af i forhold til dels park and bike og dels park and ride. Eller dels med busser og dels med biler. Altså, som den forrige oplægsholder sagde, jamen det der med at sige, jamen hvis man kommer ind fra oplandet, så er det jo logik, at det er konkurrencedygtigt at tage en bil eller bus til bygrænsen. Men vi kunne rigtig godt tænke os, at når de så kom til bygrænsen, så gjorde de det som os andre og tog cyklen. Så planen er at etablere nogle 2 knudepunkter nu her for biler, og så lave nogle busknudepunkter, hvor man siger, jamen når man kommer ind, så når man når bygrænsen og skal på tværs, jamen, så vil man kunne bruge pendlercyklerne til at komme rundt i byen. Så kunne vi godt tænke os, at der blev en mulighed for virksomheder kunne bruge dem som deres firmacykler, så at man simpelthen købte sig ind med en pendlerstation på en virksomhed, og så var det det man gjorde. Og
Og endelig så er vi i løbende dialog i forhold til at lave kampagner for dem, fordi det er klart, at vi også ønsker, at de skal bruges af. Det var ord. Intressant. Frågor?